Til opsætning af robotplæneklipperen skal du bruge følgende værktøj, som ikke er inkluderet i kassen. Inden du begynder at installere robotplæneklipperen, er det vigtigt, at der laves en skitse over haven. Husk, at der skal være strøm til rådighed i haven, hvor ladestationen skal placeres. På haveskitsen skal alle buske, bede og eventuelle forhindringer tegnes ind i forhold til planlægning af udlægning af grænsekabel. Inden du går i gang med at installere robotten, er det vigtigt, at du fjerner alle genstande fra plænen, som f.eks. grene, sten, legetøj og lignende. Nu er du klar til at installere ladestationen. Vær opmærksom på, at ladestationen skal placeres, hvor den kan stå i vatter. Brug et vatterpas til at justere ladestationen på plads. Du skal være opmærksom på, at der foran ladestationen skal være 2 meter uden forhindringer. Vent med at sætte ladestationen fast med pløkkerne og med at tilslutte strøm. Det skal gøres i slutningen af installationen. Nu skal du i gang med grænsekablet, og her skal du bruge alle de redskaber, som du ser på billedet. Du skal starte ved ladestationen, og der skal være lidt ekstra ledning, som skal bruges til justering og tilslutning senere. Hold 30 cm afstand til kanten, som du kan måle ved hjælp af den vedlagte lineal. Sørg for, at afgrænsningskablet ligger stramt langs plænen. Du skal bruge ca. 2 pløkker per meter kabel, da der er risiko for, at robotten klipper kablet over, hvis det ligger for løst. Er der en flisegang, som er samme højde som græsplænen, skal grænsekablet være 10 cm fra kanten, da robotten vil kunne køre på flisekanten med det ene hjulsæt. Er der højdeforskel på græsplænen og flisegangen, skal der være en afstand på 30 cm. Hvis der er en forhindring i haven, skal der være 30 cm fra kanten af forhindringen og hen til grænsekablet. Er det en forhindring, som er under 10 cm høj, skal forhindring også indrammes af grænsekablet. Dette kaldes øer, som du kan læse mere om i manualen. Buske i haven skal også indrammes af grænsekablet. For at montere ladestationen skal du bruge de viste værktøjer, som du gerne må finde frem og placere ved ladestationen. Når du er nået hele vejen rundt med grænsekablet, skal det monteres i ladestationen. Før grænsekablerne gennem fixeringspunkterne på ladestationen, og her er det vigtigt, at grænsekablerne er strammet helt op. Du skal efterlade lidt ekstra grænsekabel bag ladestationen, som du skal bruge til den endelige justering, inden kablerne klippes over. Slå pløkkerne i på ladestationen. Nu er du klar til at tilslutte grænsekablerne til ladestationen. Brug en tang eller andet værktøj til at afisolere ca. 10-15 mm af ledningen. Derefter monteres kablerne i ladestationen. Tilslut nu strømmen. LED-dioden i ladestationen vil nu lyse konstant grønt. Når ladestationen lader robotten op, vil den dog lyse rødt. Skulle LED-dioden mod forventning ikke lyse konstant, men derimod blinke grønt, kan dette skyldes, at grænsekablet er monteret forkert. Byt om på kablerne bag på ladestationen. Blinker ladestationen stadig grønt, kan det skyldes, at grænsekablet ved et uheld er klippet over. Undersøg grænsekablet i hele haven og find brudet på kablet. Når brudet er fundet, skal det repareres ved at tage et nyt stykke grænsekabel. Klem en samlemuffe på. Tilpas det nye stykke grænsekabel og gentag i den anden ende. Sørg for, at samlemufferne er klemt godt sammen. Nu er du klar til at starte din nye robotplæneklipper. Tryk på tændknappen, som du finder på robottens display. Når robotten er startet op, vil den spørge om pin-kode, som er forprogrammeret til at være 1, 2, 3, 4. Tryk på startknappen, og robotten vil nu starte med at klippe græsset.
Når du modtager din maskine, er den faktisk klar til at slå din græsplæne med det samme. Derefter kører den i ladestationen og lader op til næste tur.